Halløjs alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, der skal vi... ja, det må godt. Okay. Der skal Mathilde spille på min computer. Så, og hun er... Hvordan var det at komme tilbage i mig selv? Trykker på V. Sådan. Fuck, yeah, nice. Så du kan bare løbe ud og gøre alt, hvad du kan. Og jeg fandt ud af, hvordan man drejer hovedet, mand. Okay. Nej. Ah! Shit, man. Nej! Men når du skal ud af den der, så trykker du på E. Og så, hun er virkelig... Hvad er det, der I laver? Du skal vise det, mand. Højreklik. Sådan der, så går du ud. Lidt. Den kommer snart. Hvis du bare holder den nede. Fuck det. Sådan. Sådan. Altså, du skal også lige lukke døren. Hvorfor? Den anden. Bare lav alt det, du har lyst til. Okay, og din video kan højst være 10 minutter. Jeg gør den her vej. Du snakker bare så meget, du har lyst til. Okay, nu går vi ned ad en bro. Den er egentlig sej. Der er lavet den. Nej, det er ikke min server. Okay, vi går herinde i et eller andet hus, ja. Hvad står der her? Der står til leje. Ja, kan jeg lege det? Nej. I en dag for $300. Nej, jo. Oh my god, det er dyrt. Vi går herover. Hvad er det? Op for helt. Også, det er det samme. Okay, vi går herind. Hvad er det her? En crafting table. Den skal jeg sgu da ikke sådan derud. Hvordan kommer jeg ind i den her kiste? Du har ikke købt den der selv. Nå, det kan jeg have ikke råd til. Nej, du skal ikke... Så lidt til højre. Ja, flot. Sådan der. Yay! Det er begge to. Yay! Okay, jeg gør den her vej. Kan man ikke komme ned der, hvor du startede lige før? Jo, dobbelt tap på W. 2 gange tryk, og så hold den enten der. Nej. Nej, sådan her. 1 gang, og så hold den nede. Ja, sådan der, så løber du hurtigt. Og så når du trykker på space, så hopper du, og så løber du rigtig hurtigt. Fuck, jeg har brugt på det her. Nu kommer jeg. Fuck, kan jeg godt kravle op i træet? Det bestemmer du selv. Nå, nej, man skal nå den her. Ja, den kan du ikke hoppe over. Prøv at hoppe der nu. Hvorfor tror jeg også, det er trappen? Okay, ja, dem har jeg hørt noget, man kan komme op af sådan nogle ting, noget. Jeg tror, det hedder en Lego. Jeg er død! Så trykker du på respawn. Det er altså ikke fair. Jeg var lige nede så langt. Skal jeg starte forfra nu? Piv. Ja, nu må du nødt til at D-rank. Hvorfor kan jeg ikke? Prøv højreklik på det der skilt. Højreklik? Nej, på det der skilt der. Det her? Ej, hvor er det noget. Du havde ikke nok penge til at ranke op. Det ved jeg også fra rigtig meget, hvad det betyder. Husk, at du løber hurtigt, er dobbelt tap. Du synger godt, Mikkel. Nej! Jeg faldt ned. Videre. Næste 3. Den der kan du godt komme ud. Kan I ikke tease med den der kamp Jingle Bells sang? Prøv at gå lidt til højre. Og så prøv at kigge ned nu. Og så prøv at gå højre. Og så prøv at lade det falde. Der er vi nede i swimmingpoolen. Ja! Du var godt, du vil en YT selv. Hvad er det? Prøv at trykke space, så hamper du op af. Okay, du er virkelig dårlig til at trykke på taster i... Okay, jeg tager en blom, så kan jeg plante den. Du kan ikke hugge den. Hvad sker der for livet? Jeg bliver kraftet med. Kan jeg synes, dræbe jeg nogen? bliver noob på Minecraft. Kan man godt dræbe nogen? Ja, hvis du slår på andre. Og du slår på den her. Ja. Hey, ikke nu, Simon, jeg gør det selv. Dræb ham der! Flot, Mathilde. Ja, der er nogen, der dræber mig. Dø dog for helvede. Hvorfor kan jeg ikke dræbe ham? Fordi han står inde i safe zone. Han kan heller ikke dræbe dig. Haha. Når du står på den røde eller inde bagved, så kan du ikke dø. Nej, hvad nu? Du behøver ikke at holde den her nede, når du drejer. Det er ikke Roblox, vi spiller. Hvad fanden er det der, du lige sagde? Roblox? Jamen, det er ikke det, vi spiller. Ja! Juler er klam. Jeg hader ham. Han er en fucking scammersvin. Jeg ved også... Alle sammen Juler, han scammer. Jeg ved også godt, hvem det er, ja. Ja, der er sådan noget oversvømmelse. Nej! Nu falder du ned! For
godt komme op i den her vand? Nej. Ja, flyt dig op. Flyt dig op. Åh, det kunne du ikke. Det kan jo ikke komme op, så går jeg herhen. Så gør det. Du er meget noob. 3, 2, 1, hop! Vi skal også snart til at runde den her video af, Michelle. Ja, vent lidt, jeg skal bare lige op den her vand. Okay, jeg skal lige dræbe en mand. Jeg tror, at den her video, den får 15 dislikes. Jeg tror, den får 15 likes. Jeg tror, jeg Okay. Ved du hvad, næste gang, hvis vi får 5 likes på den her... Mikkel, stop lige med det der. Hvis vi får... Mikkel, stop nu. Hvis vi får 5 likes på den her... Ja, du står den der røde. Ulvekrigeren. Han er YouTuber. Ja. Så skal jeg så meget dræbe ham. Hvis vi får 5 likes, så skal vi lave en challenge mod Mathilde. Og hvis vi får 5 dislikes, så skal vi lave en challenge mod mig. Ej, hvad er det? Og det skal for eksempel være, at vi skal klaske skum i hovedet på hinanden. Eller... Ej, kan du se, hvad den der flødebold-challenge? Det var bare ikke, hvor vi filmede det. Sidst jeg var her. Jeg har en mega god challenge. Den, som der taber den, ikke? Hvis der kommer 5 likes, så... Ej, du kan ikke sige 2. Du kan ikke komme derind, du kan ikke komme derind. Kan du ikke sige 2? Okay, hvis vi får 2 likes, så skal jeg have... Hvad hedder det? Du skader faktisk. Hvis vi får 2 likes på den her video, så skal Mathilde spise Kraft Miracle Whip. Hvad er det? Noget. Nej, Og der siger jeg og ikke hvis vi noget, jeg får ikke 2 ved. dislikes, så skal jeg spise Kraft Miracle Whip. Hvad er det, jeg skal lige vide, hvad det er først? Kraft Miracle Whip, det er sådan en ren, mayonnaise. Det gør jeg ikke. Nej. Det skal du altså. Jeg spiser ikke mayonnaise, det er så klamt. Hallo Mathilde, det skal du Nej. altså. Jo. Men vi skal også til at runde den der video af. Find et sted, hvor du gerne vil runde den der video af. Skub ham nu. Dead! Ha! Ha! Det kan godt vide til, det skriner det her. Hallo. Okay, jeg vil Du skal godt... også så tryk på V 2 gange. Og så skal du... Og så tryk... Og så sige... Hvad fanden? Ej, slå ham! Så siger han... Det er dig. Men så skal du sige... tak fordi I gad os med. Jeg håber, I Ja, smider vent lidt 2 sekunder. Jeg skal bare lige... Og så Må husk jeg- at smide et like. Må jeg godt lige dø i vandet? Du kan bare skrive suicide. Okay. Tak fordi I gad os med alle sammen. Og håber I smider et like. Ja, jeg er på bunden! Jeg skal dræbe. Gå væk. Okay, tak fordi I gad os med. Håber I smider et like og et subscribe. Og så ses vi altså i næste... Det er den der. Okay. Ses vi altså i